fransk studiet. Det åbner op for en masse forskellige karrieremuligheder. Generelt sådan formidling og kommunikation, den åbner op for en anden kultur end den danske. Den giver kendskab til noget nyt, noget der er anderledes. Det er ikke kun Frankrig, men også andre fransktalende lande, som for eksempel i Afrika og Canada og Schweiz. Min ambition er at komme ud og bruge de kompetencer, jeg har opnået på fransk studiet. Jeg vil gerne ud og tale fransk, jeg vil gerne skrive fransk, jeg vil gerne ud og bruge det. Jeg håber at ende i oversættelsesbranchen og sidde på et forlag og gruble lidt over, hvordan et bestemt ord skal oversættes. Det synes jeg er sjovt at arbejde med. Fordi jeg synes, det er en spændende kompetence at have, det der med at overføre et sprog til et andet sprog. Det er vigtigt for at lære andre kulturer og mærke andre kulturer. Det synes jeg er spændende.